Vil du styrke dit grundlag for at brænde uden at brænde ud? Kunne du tænke dig at gå dybere i kontakten med dig selv og derfra forbedre både dine interaktioner, dine relationer og i sidste ende skabe bedre resultater? Kunne du tænke dig specialiseret sparring på at skabe indre bæredygtighed for både dig selv og dit team? I Culture Lead, der støtter vi dig, der fører an. Der tilbyder vi forskellige løsninger, hvor omdrejningspunktet altid er det samme. Det er at tilbyde dig ekstraordinære kontekster, som styrker koblingen mellem krop og sind, og som øger grundlaget for, at du kan træde frem i dit liv. Det kan også være i forhold til offsite retreats i naturskønne omgivelser, hvor du og dine kollegaer kan forbinde jer med jer selv og med hinanden, og derfra komme tilbage og skabe ægte følgeskab. Det kan være workshops, hvor du bliver introduceret til banebrydende viden og tidsløse teknikker, som giver dig mulighed for rent faktisk at åbne dig for livet og rumme livet. Det kan være igennem online løsninger, hvor du kan streame ind fra kontoret derhjemme. Det kan være fra bilen, det kan være hvor som helst fra i verden. Omdrejningspunktet er at give dig inputs, som gør, at du kan lyse som det fyrtårn, du ønsker at være. Det kan være guidede visualiseringer, hvor vi planter frø i din underbevidsthed, som øger sandsynligheden for, at du handler på den måde i dine nøglesituationer, som du gerne vil. Det kan også være i forhold til mandegrupper. I mandegrupperne er omdrejningspunktet inspiration og kraft og fællesskab. Det er et sted, hvor du bliver inviteret til at træde frem mere ærligt i dit liv, mere autentisk og derfra sætte retning. Det kan være individuel sparring, hvor vi sammen dykker ned i lige præcis det, som er fundamentet for, at du kan tage dit liv og din ledergerning til det næste niveau. Vi tilbyder forskellige løsninger, og det gør vi, fordi livet er forskelligartet, og den måde, som vi kan støtte dig på, kan have forskellige fordele. Afhængig af opgaven og omfang, så har vi i Culture Lead forskellige samarbejdspartnere, vi kan bringe i spil. Fælles for de her samarbejdspartnere, det er, at de alle sammen er fra øverste hylde i deres egen niche. Det vil sige, omdrejningspunktet, uanset hvad det er for en løsning, vi laver til dig, det vil være en ekstraordinær kontekst, som styrker forbindelsen mellem krop og sind, og derfra, at du kan træde frem med kraft, med mening og med retning i dit liv. Så ræk ud til os, og så kan vi sammen gå på opdagelse i, hvad det er for en kontekst, vi skal skabe for dig.